Hvad kendetegner en god idé? Hvad kendetegner et godt koncept? Ja, hvis man bare kunne sige det sådan lige ud af landevejen, så lavede vi jo alle sammen geniale idéer og koncepter. Så det er selvfølgelig svært, men der er nogle gode pejlemærker, I kan gå efter. Det allerførste handler om at starte med, hvorfor. Det er meget basic, men de fleste idéer har ikke en ordentlig overvejelse om, hvorfor de er vigtige. Hvad skal de egentlig? Hvad skal de gøre af forskel? Og det er det hvorfor, som virkelig flytter noget. I skal prøve at se en TED-talk af en, som hedder Simon Sinek, som har lavet modellen The Golden Circle. Han fortæller en række eksempler på, hvordan hvorfor er meget stærkere til at sælge og til at udvikle og til at skabe begejstring, end bare hvad man laver. Og vi har en tendens til altid at starte med at fokusere på, hvad vi laver, og glemme at fortælle, hvorfor det er vigtigt. Så udgangspunktet er et godt og stærkt og begejstrende hvorfor. Derefter skal I selvfølgelig se på, for hvem, fordi brugerne skal i centrum. I dag dur det ikke at forestille sig, at man har en eller andet, som nogen måske vil synes godt om. Man skal helt tæt på dem, der skal bruge ideen, der skal være en del af konceptet. Dem skal man involvere fra starten. Det er derfor i praksis, de fleste laver idéer og koncepter, som hvis de er gode, så har de lavet dem til sig selv. Skal man være bedre end det, så handler det simpelthen om at involvere brugerne, være tæt på brugerne, lytte til dem, forstå dem og afprøve. Frem for alt afprøve sin idé lige med det samme. Det er helt afgørende. Og det kommer så til spørgsmål nummer 3, nemlig hvordan. Hvordan gør man? Og der er der rigtig meget at hente i de metodikker, man kalder prototyping eller pretotyping. Det handler i virkeligheden om, at så snart man snakker om at lave et eller andet, så afprøver man det i praksis. Man laver en model eller en lille udgave af det, en test, og det skal man gøre lige så snart man har den gode idé. Man skal ikke bruge alt for lang tid på planlægning, før man samtidig begynder at afprøve, for det er i afprøvningen, man lærer rigtig mange interessante ting. Pretotyping betyder faktisk helt præcist, at man afprøver købssituationen. Og det betyder også, at det er et fysisk produkt, så er det altså rigtig fornuftigt at få lavet den første udgave af det og prøve den af på brugerne. Det er jo det, der i computersproget hedder beta, at man afprøver produkter, og det vil folk rigtig gerne være en del af, og det er også noget, som virkelig styrker koncepterne. Så det kan man sige, det er de centrale spørgsmål. Først hvorfor, et fokus på hvem, og så hvordan. Det er først derefter, at det egentlig er centralt at forklare i detaljen, hvad det er, man laver, fordi det har man jo så vist undervejs. Og så skal vi huske, at ord er en dejlig ting, men vi lægger alle sammen vores egen forståelse i dem. Så derfor så det med at tegne og vise og bygge modeller, det er noget, vi alle sammen synes er lidt for meget formningsteam, men det er faktisk sindssygt afgørende for at lave gode produkter. Så kom på besøg i dit nærmeste prototypeværksted. Der er mange af dem. De hedder i dag Fab Labs eller Makerspaces, hvor man meget nemt kan lave modeller eller lave det derhjemme, så at man har en visuel og måske også fysisk håndtering af det, der skal laves. Er det en begivenhed, du laver, så er det sindssygt god idé at starte stille og roligt. Start småt. Alt for mange starter alt for stort, selvom ideen faktisk er rigtig god, så dør den, fordi man har for store ambitioner fra start. Altså når en stor festival som Roskilde Festival er blevet så stærk, som den er i dag, så er det jo ikke blevet over nat. Så er det noget, der er bygget over rigtig, rigtig mange år. Og det er en af de afgørende forståelser, det er at have tålmodighed og bygge sine idéer organisk. Så lærer man, hvad det er, der er stærkt undervejs. Så det er noget af det, der kendetegner. Ellers når du har et godt koncept og en god idé, så skal det selvfølgelig helt basalt skabe begejstring, have en stærk fortælling og ramme nogle behov. Altså, vi kan have masser af gode idéer, som ikke rammer behov, og så flytter de ikke noget som helst. Så det skal være noget, der gør en forskel på en eller anden måde for nogen eller i verden, og noget, som, kan man sige, folk kan følge op omkring. Det sværeste ved at lave en god idé og et godt koncept, det er faktisk at skære fra. Vi plejer at blande alt muligt ind i det hele, og det handler i virkeligheden om at lave det så simpelt som muligt, og så kan man have alle mulige sjove idéer. Darlings, som man kalder dem, kill your darlings, det kommer fra filmindustrien, og så skærer ideen så konkret og simpelt som overhovedet muligt. Det er der, man starter. Man kan altid senere få alle mulige nuancer med. Jeg håber, du kan bruge det.